OnePark tilbyder landsdækkende drift og administration af privat parkering. Vi har etableret bemandet parkeringskontrol i 50 byer fordelt over hele Danmark. De administrative funktioner styres fra vores hovedkontor i Vejle, samt fra vores drifts- og salgskontor i København. OnePark samarbejder med alle typer af ejendomsbesiddere med behov for en fornuftig parkeringsløsning. Vi sætter stor fokus på brugerne af parkeringspladsen, sådan at løsningen bliver på en god måde, der tilgodeser de rigtige mennesker. Du får tilfredse brugere, og parkeringspladsen bliver et værdifuldt aktiv for din ejendom. Samtidig kan OnePark rådgive om eventuelt indtægts- og forretningspotentiale inden for parkering. Herunder også specialiserede parkeringsejendomme, såsom ubenyttede grundstykker eller dedikerede p-huse. Når du mødes med en af vores konsulenter, får du gratis rådgivning og et uforpligtende tilbud med udgangspunkt i din ejendom og i dine forventninger. Med en løsning fra OnePark får du samtidig en løbende optimering af dit parkeringsareal, og vi sørger for, at du får mindst mulig besvær. OnePark kan sikre dig en stabil drift og administration af dine parkeringsarealer. Hej. Ja, du kommer lige for sent. Ja, desværre. Parkeringskontrollen udføres altid af velinstruerede og uniformerede servicemedarbejdere. Vi går meget ud af, at de er synlige i gadebilledet med farver og logo, sådan at brugerne altid kan henvende sig med spørgsmål. Ha' en god dag. Tak lige måde. OnePark kan levere alle former for parkeringsløsninger. Fra den traditionelle parkeringskontrol, p-tilladelser, gæsteparkeringssystem samt pay and display betalingsparkering. Bumsystemer med blandt andet overvågning, samt nyere tekniske valideringssystemer og mobilbetaling. Vi benytter os af gennemprøvede systemer, og vi samarbejder med alle de mest professionelle leverandører. Vi skræddersyr en løsning til dig af din ejendom. Vi arbejder aktivt for at ændre opfattelsen af parkeringskontrol, så bevidstheden om, at parkering er en service, bliver styrket. Det er godt. Ha' en god dag. Ja, lige måde du. Kontakt OnePark og hør, hvad et anderledes parkeringsselskab kan betyde for dig og din ejendom og dine brugere.